Jeg er hjemme, og hvis jeg er kun en, der kommer. Jeg er ikke noget. Jeg er ikke det. Jeg er ikke det. Hun siger, jeg er ikke det. Hun siger, jeg har altid gået herfra. Hun siger, jeg bor her slet ikke. Jeg rydder af. Hvad er det nu, det hedder? Er det, man sidder ved? Husker du, hvor ofte det var? Du ved det jo godt. Hjælp mig lige. Nej, Gud ved jeg det ikke. Jeg gider ikke hjælpe dig med at bygge alt det der op. Nu må du tage dig sammen. Du kan ikke sige det, uden at vide det. For jeg har altid været den der. Sådan er jeg bare.